og velkommen til Vidas lille videoguide. Hvordan finder du din hudtype? Jamen, i dag skal vi snakke lidt omkring de forskellige hudtyper, der findes. Som overordnet siger man, at der findes 4 forskellige. Det vil sige, at der er det, der hedder en kombineret hudtype. Hvad er en kombineret hudtype? Det er en hudtype, som har en kombination af 2 forskellige. Det vil sige, at man fedter lidt her i din T-zone, og så har man måske lidt tørre kinder. Der kan være det, der hedder en let kombination, og der kan være en stærk kombination. Og hvad er det så? Jamen en let kombination, det er, at der er en lille smule forskel mellem, man kan mærke, måske man strammer lidt og blusser lidt mere i kinderne, og det kan være på grund af fugtmangel, fordi man har lidt tørre kinder. Og så kan man have en tendens til at få en lille smule udvidede porer, fordi man har en øget talproduktion i sin T-zone. Der kan så være en lille smule forskel, eller der kan være en lidt større forskel på det. Hvis det er, at man har en kombineret hudtype, jamen så skal man gå efter de produkter, som passer mere eller mindre til alle hudtyper, selvfølgelig skræddersyet ud fra ens alder eller ens tilstand. Så kan man så for eksempel 2 gange om ugen tilpasse det ud fra, at man bruger en peeling, og efter man har peelet sin hud, jamen så kan man lægge måske en talregulerende eller en til fedtet hud i T-zonen, og så en fugtgivende maske ude på kinderne. Og ellers så vil man altid gå ind og så tilpasse det lidt fra, hvis man er lidt rødmusset, så vil man vælge en beroligende dagcreme, og så måske en natcreme, hvor man sådan tilpasser det lidt ud fra de tilstande, som man har. Udover den kombinerede hudtype, jamen, så kan man have en tør hudtype. Den tørre hudtype, den kendetegnes ved, at man ikke har ret mange porer, fordi at huden den er tør, den er svært ved at danne talg, og den er svært ved at danne fedt. Så derfor så har man ikke ret mange porer, man har egentlig en lidt mere fin og ensartet hud, men der vil være større tendens til egentlig, at man kan danne rynker, fordi man har væsentligt mindre hyaluron i sin hud fra naturens side af. Så derfor så er det rigtig vigtigt til dig, der har den tørre hud, at du sørger for, at der kommer en masse fugt. Fordi fra at man er cirka 25 år, der falder ens naturlige fugtniveau. Det vil jo sige, at man hurtigere har tendens til at krabbe lidt. Så det er rigtig vigtigt, at man sørger for at bruge en masse fugtgivende produkter. Eventuelt have en fugtgivende maske, man sover med et par gange i løbet af ugen også. Og så skal man være opmærksom på efter de 25, hvornår man skal begynde at tilføre lidt anti-age. Og det kan også være i vinterhalvåret, at man faktisk skal gå ind og tilføre lidt næring. Fordi under den tørre hudtype, jamen så findes der faktisk også det, der hedder en fedttør hudtype. Det vil sige, hvis man er meget tør og meget skaldende og meget tendens til at være rødblussende i huden, jamen så skal man bruge olie i sin hud frem for fugtmolekyler i huden. Så findes der det, der hedder en fedtet hudtype. Den fedtede hudtype, det er, hvis man skinner meget, man har måske en dårlig blodcirkulation, man er måske lidt mat og lidt sådan trist i looket. Og derudover så kan man have tendens til, at der skal være lidt mere til at rense huden. Når det er, at man bruger sin, når man har en fedtet hudtype, jamen så er det vigtigt, at man går ind og bruger nogle talregulerende produkter, og man går ind og så sørger for, at det ligesom kan holde pH-værdien nede, fordi man har en rigtig høj pH-værdi, og blodcirkulationen er dårlig, og man skinner meget, og derfor kan man gå ind og så ligesom gå ind og bruge nogle produkter, som er tilpasset den olierede hudtype i hvert fald. Så den sidste hudtype, man kan have, det er det, der hedder en normal hudtype. Det er kun 1 ud af 100, som der har den. Det er tendensen, det er mest de her rødhårede piger, som der har en meget ferskenagtig hud. Det kan være, at der er mange af de her små, fine velushår, og din hud den er faktisk perfekt i balance. Det er ikke så tit, at man ikke oplever, at man har et eller andet specielt i sin hud. Der er mange gange, jamen, så vil der være et eller andet. Men har man den her normale hudtype, hvor man er den heldigste, jamen så er det en rigtig god idé at gå ind og bruge fugtgivende produkter. Så kan man så have en tilstand. Hvad kan det være for noget? Det kan være, at man har fået det kan være, at man har fået noget eksem, det kan være, at man har fået nogle udbrud. Man har måske ikke fra naturens side af tendens til ligesom den urenheder, som den fedtede hudtype har, fordi man har meget lav pH-værdi. Men det kan være, at man har haft nogle hormonelle forandringer. Det kan være, at man har fået p-piller eller p-stav, hvis det nu er kvinder. Det kan også være, at man har været gravid, så kan der komme nogle forskellige hormonelle forandringer. Og det kan gøre, at man ligesom skal have tilpasset sit hudplejeprodukt ud fra, at man har brug for noget, som kan gå ind og virke imod de her urenheder, man har. Som ofte, så er det jo ikke urenheder, fordi at porerne de er tilstoppet, som man også ser mange gange i USA. Fordi de har højere luftfugtighed, så har de virkelig brug for de her produkter til, til den olierede hud.
Men hvis man er tør, og man har mange urenheder, så er det som højst sandsynligt, fordi det er noget hormonelt, der er påvirket. Og der har man ikke brug for at få ætset de her urenheder væk. Man har brug for at få dem helet op, så det er, at de her betændelsestilstande, de kan komme i balance. Og man har måske også brug for at få kigget lidt på det indvendige af kroppen i hvert fald, om det er der kan være nogle ubalancer. Så for lige at summere lidt op, så er der altså en kombineret hudtype. Det er den, som de fleste har, cirka 60% i Danmark, der har den. Den skal altså skræddersys ud fra ens tilstand. Så er der en tør hudtype. Det er, hvis man ikke har så mange porer, man er egentlig lidt mere tør, og man har også tendens til at blusse lidt op. Så er der det, der hedder en fedtet hudtype. Det er, hvis man har lidt dårlig blodsituation og også tendens til at få urenheder lidt oftere. Man har brug for at få nogle produkter, som virker lidt talregulerende, det vil sige med en lidt lavere pH-værdi, fordi man fra naturens side af har en rigtig høj pH-værdi. Så går man ind og neutraliserer det, så man skaber en balance i huden. Og så findes der den normale hudtype. Og den normale hudtype, det er den, vi ser ikke så tit, lidt mere fastingagtig, og ikke har de store komplikationer. Så det er faktisk de 4 hudtyper, som der findes. Så skal man jo tilpasse ud fra ens alder også. Det kan være, at man skal bruge noget til plus 30, plus 40, plus 50 eller derover, så man går ind og virker lidt anti-age. Så det man kan sige overordnet på nær lige den fedte hudtype, det er fugt, og er der fugt for at holde huden ung længst muligt. Så det var min råd herfra. Hej hej!